kigger stadigvæk på det samme eksperiment med de voksne, der udgiver sig for at være børn, og computerprogrammet, som så skal prøve at gætte, om det er voksne. Jeg kom frem til de mulige konstellationer, som man kan få, og dermed udfaldsrummet. Og de sandsynligheder, som knyttede sig dertil, står nedenunder. Når man ud fra det her eksperiment kigger på det på den måde, som vi har gjort her, så er det her tilfælde, hvor computeren ved person 1 gætter rigtigt, og ved person 2 gætter rigtigt, men ved den tredje person gætter forkert. Det er ikke det samme udfald, som hvor computeren gætter rigtigt, og så gætter den forkert, og så gætter den rigtigt. Det, der er fælles for de her to, det er selvfølgelig, at computeren gætter rigtigt 2 gange. Men hvem den gætter rigtigt ved, hvilken af de 3 personer, den gætter rigtigt ved, er forskelligt. Her er det første og anden person, her er det første og tredje person. Og på den måde er de to udfald forskellige. Hvis man nu betragter eksperimentet anderledes, og man kun interesserer sig for, hvor mange gange computeren gætter rigtigt, så man altså er ligeglad med, hvem det er, der bliver vurderet som voksen, selvom vedkommende udgiver sig for at være et barn. Så man er altså ligeglad med, om det er person 1, 2 eller 3, eller hvilken person, som computeren gætter rigtigt. Så får man et andet udfaldsrum. Sandsynligheden for, at 0 af personerne bliver gættet rigtigt, altså at ingen af dem bliver gættet rigtigt, består af det her udfald. Det er lige med sandsynligheden for forkert, forkert, forkert. Og den sandsynlighed er 0,06. Sandsynligheden for den hændelse, at netop en person bliver gættet rigtigt, finder man som summen af alle de udfald, som indgår i hændelsen. Og sandsynligheden for, at der netop er en, der bliver gættet rigtigt, har vi en af der. Så det er sandsynligheden for forkert, forkert, rigtigt, plus sandsynligheden for, der var så også kun en rigtigt, plus sandsynligheden for, at den første ikke bliver gættet, den næste bliver gættet, og den sidste bliver heller ikke gættet, plus sandsynligheden for, at første bliver gættet korrekt, men de næste 2 bliver ikke gættet korrekt, og så er der ikke flere. Det er 3 gange sandsynligheden for, at en er rigtig, gange med 0,06, som er sandsynligheden for, at 2 er forkert, opløftet i anden. Og hvorfor er det 3 gange? Jo, det er det, fordi der er 2 måder at sige det på. Den ene måde, det er at sige, jamen, det er jo 0,94 gange 0,06 i anden. 3 gange, ikke? Det er den ene måde at sige det på. Det er sådan en algebraisk. En anden måde at sige det på, det er, jamen, sandsynligheden for, at der er en rigtig, altså computeren gætter rigtig 1 gang, og den gætter forkert 2 gange, det er 0,94 gange 0,06 i anden. Men da der er 3 personer, som kan blive gættet rigtigt, så skal det ganges op med 3. På tilsvarende vis kan man bestemme sandsynligheden for, at computeren gætter rigtigt 2 gange. Det er sandsynligheden for, at de 2 første personer bliver gættet korrekt, at første og sidste bliver gættet korrekt, plus sandsynligheden for, at den første bliver gættet forkert, men at de 2 sidste personer bliver vurderet til at være voksne af computeren. Sandsynligheden for, at computeren gætter rigtigt 2 gange, det vil sige 0,94 i anden gange med en enkelt gang, hvor den vurderer forkert, som er 0,06 første. Det er sandsynligheden for, at computeren gætter rigtigt 2 gange og 1 gang forkert. Men der er jo 3 måder, hvorpå den kan gætte rigtigt 2 gange.
Nemlig den måde, hvor de to første bliver gættet rigtigt. Den måde, hvor de to sidste bliver gættet rigtigt. Og i de tilfælde, hvor første og tredje bliver gættet korrekt. Så det skal også skalere sig. Skal også have den sidste sandsynlighed med, som er nem. Den står bare her. Den er 0,94 i tredje. Jeg kan lige skrive på, hvad de forskellige sandsynligheder giver. Sandsynligheden for et udfald, hvor I computeren gætter rigtigt 2 gange og forkert 1 gang, er 0,159, altså der er 15,9, cirka 16% chance for, at computeren gætter rigtigt for 2 personer og forkert for en enkelt person. Og det betyder, ligesom jeg snakkede om tidligere, at hvis man gentager det her eksperiment 1000 gange, så vil man omtrent i 159 af tilfældene, altså i 159 af de 1000 tilfælde, så vil man få udfald, hvor I netop 2 personer gætter rigtigt og en er forkert, det vil sige et af de 3 udfald der. Og det er det, det betyder. Det er det, som den her sandsynlighed betyder. Og på tilsvarende vis her, hvis man gentager eksperimentet 10.000 gange, så vil man her forvente, at 102 gange ud af de 10.000 gange, der er der netop en person, der er gættet rigtigt, og 2, der er gættet forkert. Så det er ikke videre sandsynligt. Man kan nu skrive sandsynlighederne på i sandsynlighedsfordelingstabellen. Sandsynligheden her er 0,02%, 1,02%, 15,9% sandsynlighed for at 2 bliver gættet korrekt og 1 forkert, og 83,06% sandsynlighed er der for, at alle 3 personer bliver vurderet korrekt. Ved hjælp af den her tabel kan man udregne sandsynligheden for forskellige hændelser. Eksempelvis kan man regne sandsynligheden ud for, at der netop er 1 eller 2 rigtige. Den vil så bestå af de udfald, som indgår i den her hændelse. Og det vil sige sandsynligheden for, at der er 1 rigtig, plus sandsynligheden for, at der er 2 rigtige. Og så er det sådan set bare at lægge sandsynlighederne sammen. 1,02% plus 15,9%, 16,2%, cirka 17%. Og man kunne udregne sandsynligheden for, at der er færre end 2 rigtige, og det vil så bestå af udregningen. Sandsynligheden for, at der er 0 rigtige, fordi 0 rigtige er jo færre end 2 rigtige, plus sandsynligheden for, at der er 1 rigtig, plus sandsynligheden for, at der er 2 rigtige. Det vil sige, at det er 0,02% plus 1,02 plus procent plus 15,9%. Og det giver ikke så meget ekstra, det giver 16,94% sandsynlighed for, at man får et udfald, hvor der er 2 rigtige eller færre. Altså 2 rigtige, 1 rigtig eller 0